Hej hjemme i stuerne. Jeg er et 0. Jeg er tallet 0, og jeg er faktisk et ret arbejdsløst tal for øjeblikket. En gang der var der rigtig meget for mig at lave. Det var dengang man ringede 000, når man skulle have fat i en ambulance, så var vi der bare. Jamen for pokker, jeg var der hele tiden. Hallo, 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 hallo. Og sådan kunne det køre dag ud af dagen, og så lige pludselig, så går de hen og ændrer det til 112, 112, og så er jeg arbejdsløs. Jeg får da tilbudt lidt en gang imellem. Forleden blev jeg tilbudt at være hullet i en vaniljekrans, men der er det, jeg siger, jeg er ikke et hul, jeg er et 0. Jeg skal da ikke lægge skjul på, at jeg bliver harm, når jeg ser alle mine kolleger blandt tal skovler penge ind ved at være kalenderdage. Der er ikke nogen 0 dag. Min største drøm, PT, det er at blive endetal. Jeg har set mange shows gennem tiderne, og det slår mig, at jeg har aldrig set en 0 blive brugt som endetal. Der har aldrig været bud for mig i noget som helst show, og her snakker jeg altså mange show gennem tiderne. Nu i aften, Børnenes Melodi Grand Prix, er der brug for mig? Nej, det er der ikke. Jeg må indse, at jeg nok må tage til takke med at blive et stort hul. Og det kunne være et hul i hovedet, eller et hul i jorden, eller et hul i en vaniljekrans. Men jeg har bare lyst til at være et 0! Et stort 0! 0! Ring 0! Tænk, hvis de sagde det. For tiden bruger jeg rigtig meget tid på at sidde sammen med en af mine rigtig gode venner, 9, og bare vente på, at der skal ske noget.